Hvis du skal kigge tilbage over de her mange år, hvad har så været det største øjeblik for dig? Jeg tror, at blive anfører har ligesom været, været det største. Første kamp mod Brøndby, som anfører, hvor Lars var syg. Der fik jeg det vide på dagen i hvert fald. Det var sådan lidt... træk vejret, ikke? Og mesterskab som anfører, så det her. Det er jo ikke, der er jo ikke nødvendigvis en forskel på at være anfører eller være leder, men det er for mig gået hånd i hånd, at jeg er blevet rigtig god, da jeg blev anfører. Og man kan sige, at vi har rigtig mange andre spillere, som er rigtig gode uden at være anfører, og for dem er det lige så stort at blive dansk mester. Men lige mit henseende, at de to gået hånd i hånd. Altså, inden jeg var anfører, var jeg ikke en bærende spiller, men det blev jeg sådan på samme tid. Så de seneste mesterskaber her med fuld spilletid, det sidste her, har været det største. Hvis du går tilbage, kan du huske, hvordan du reagerede, da Ståle prikkede dig på skulderen og sagde, her er anførerbindet? Jeg tror ikke, han prikkede mig på skulderen. Jeg tror bare, han sagde det til taktikmødet. Lars er syg, Thomas er anfører. Lad os smutte. No issue. Jeg tror, det var sådan, jeg fik det ved, egentlig. Og man kan sige, op til efterfølgende, da Lars stoppede, var det selvfølgelig en diskussion om, jeg følte, jeg var klar til det. Og det var lidt ligesom det, jeg sagde. Jeg gerne ville være anfører en dag, det sagde jeg også bare ja, da han spurgte, om jeg var klar. Det ved jeg ikke, om jeg nødvendigvis var. Men det lykkedes.